Du tænkte dig at vinde et års forbrug af øl? Ja. Ja, så kom med over til vores bod. Jo, tak. Hvad skal man gøre? Jamen, nu skal du se her, det er, vi har sådan en konkurrence. Du kan se, der står sådan et stativ her om bagved. Det er jo pokerfesten der. Præcis. Så får du de her briller på øjnene, hvor du ikke kan se noget. Og så får du sådan den her pind i hånden. Ja. Så står du henne med et mærke herover, og så skal du simpelthen prøve at ramme den der klokke derop 3 gange inden for 2 minutter med dem her for øjnene. Og hvis jeg rammer, så... Så vinder du et års forbrug af øl. Hvad siger du? Men er det ikke værd at prøve? Jo, det er værd at prøve. Fedt. Helt sikkert. Alrighty. Hvordan sidder de der? Ja, de sidder bare rigtig godt. Sidder de godt? Ja. Hvor mange fingre har vi her? Jeg ved ikke. Rigtig mange måske. Fint, du får lige den her i hånden. Og så tager vi tid. Du begynder bare at ramme. Okay. Nu. Værsgo. Undskyld her, hvad har du lige i gang i lige nu? Hvad sker der lige her for dig? Og lige så de der briller af der. Nej, jeg må have dem på. Nej, du tager dem lige af nu. Hvad laver du? Undskyld mig her. Nå. Kan I ikke have folk til at gå fisse rundt med pinden herinde? Hvad sker der? Hvor er de der ølpiger henne? Ølpiger? Ja. Ej, hvad snakker vi lige om? Bare den anden vej i virkeligheden. Ja. Så var der 2 oktoberpiger, der gav mig det her. 2 hvad sagde du? 2 oktoberpiger, festpiger. De stod lige her. Lige her? Ja. Men det er ikke særlig godt, at du står med sådan en kæp midt på en plads. Det kan være farligt med sådan en. Men altså, du skal ikke fisse rundt og slå med pinden herinde i vores center. Men jeg holder øje med dig, og så lige tage hobbyen med hjem. Ikke?